Så starter dag 2 på Inca Trail. Det kan ikke blive bedre. Ja. Vi snakkes ved senere. Jeg er ikke så frisk til at tale. Så bliver der tykket kokosrøg her til morgen. Det er morgenmad. Og lidt sort brændt quinoa, som man bruger til at få de små mængder kokain ud af bladen. Så nu bliver vi så høje her til morgen. Det bliver jo fantastisk. På vej ned af vores første pas i dag, 3900 meter. Claus er den næste levende skikkelse, der passerer punktet her i fin stil. På denne del af trailet, der er vi nået til den originale Inca-sti. I går der gik vi det meste af tiden på noget, der er blevet bygget i 2000 for at gøre det nemmere at have med turisme at gøre her i området. Men denne del af stien er bygget for omkring 800 år siden, hvis ikke er så meget fejl. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar al sol. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da el sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Så går det nedad Inca-style. Oppan Gangnam Style. Inca-stien drejer sig om at få beskeder hurtigt frem. Så derfor skal der løbes hurtigt, så Incaen kan få besked hurtigt som muligt. 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자. Fin tur. Første stop. Her kan det være, at vores næste stafet er klar til at bringe vores besked over passet til næste stafet, så vi hele tiden har en frisk løber, så beskederne kommer frem til Cusco på rekordtid, uden brug af moderne kommunikationsmidler. 2-3 dage mellem Cusco og Lima på Inca-tiden. Det er imponerende. Man kan ikke forstå, hvordan det går så hurtigt. Med mindre man er med på Action Cam. Og her går løs. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Action Camp dag 2. Det var alvorligt. I går passerede jeg Puyo Patamaka med en vigtig besked. Som Inca Runner kender jeg aldrig indholdet af disse vigtige beskeder, som skulle hurtigt frem til Inca-kongen. I dag har der været mere aktivitet på stierne end normalt. Jeg har fået en ny besked til Incaen. Og den skal frem til Machu Picchu så hurtigt som muligt. Incaen holder så med residens der. Rygterne vil vide, at den hvide mand er på vej.
Spanierne er ved at ødelægge vores samfund. Oppan Gangnam Style. Vi skal have lukket alle tilpasvej til Machu Picchu. Og det skal gå stærkt. Vi kan ikke spille et sekund. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Er vi snart oppe? Solporten. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Being norm. Skal vi holde balancen her? Baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. Being norm. Korea, 나는 놈. Baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Jamen, hvis du lige kigger til højre, så har vi Machu Picchu. Vi har lige haft en kæmpe løbetur, han har sagt, eller hurtig gang for at komme op tidligt. Så 40 minutter tog det, selvom det egentlig skulle tage 1,5 time ifølge guiden. Men så er vi også de første næsten. Det er jo fantastisk. Men gæst midt i det høle der. Kom on!